Hej og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er Palskrap. I dag vil jeg gerne vise 10 af mine yndlings produkter, jeg har brugt i år 2019. Og jeg skal lige som sædvanligt lige ind og finde mig her. Jeg skal lige tjekke, om der er lyd på her. Og det var da super, super godt. Godt. Det jeg gerne vil vise, det er mine 10 yndlingsprodukter, som jeg lige sagde før. Og den første, det er jo min Heavy Gesso, og den er hvid. Den har jeg brugt meget til min Mix Media, til min Art Journal, til Bullet Journal. Nej, jo, også lidt til min Bullet Journal. Det er rigtigt. Det gjorde jeg jo lige i starten af januar, der brugte jeg den også. Og så til min Junk Journal og min ATC og alt, hvad der har med mixmedia at gøre, der har jeg brugt den hvide Heavy Gesso. Derudover, Tim Holtz sakse. Det er alle tre sakse, jeg synes, der er rigtig, rigtig gode. Jeg er glad for dem. Også fordi der er de her store greb her, så jeg kan få hele hånden ind i. Eller jeg bare lige hurtigt kan tage min pegefinger ud, og alligevel er der ikke noget, der klemmer om de andre fingre her. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og det gælder på alle tre. Jeg har både den her midten og den lille, altså med røde. Så farven, det er jeg lidt ligeglad med. Og så er der så den her pensel her, der findes med flere i. Der er, jeg kan prøve at vise et par stykker her. Der er et par stykker med her. Jeg kan ikke huske, hvor mange der er i, om der er 5 eller 7 i. Det kan jeg ikke huske. Men det er den fra Rangers af. Og de er rigtig, rigtig dejlige. Man kan også se, at jeg har brugt den godt. Og så er der min yndlingslinjal. Den er metal, og den har både inch på, og den har centimeter. Og bagpå, der sidder der sådan noget pudeværk-agtigt noget. Sådan noget rigtig blødt noget. Og det er simpelthen for, at din linjal ikke skal skride. Og det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Den her har jeg købt hos Hensis Hobbyverden. For det er sådan ingen penge. Og Heavy Gesso, der har jeg købt den hos enten er det hos Hobbyboden, eller også er det hos Hobbytik. Nu hvis jeg siger Hobbytik, så har jeg min bogbinderlim, som jeg også har haft meget stor glæde af, og den kan holde rigtig, rigtig godt. Og den kan både lime blonder og metal og glas og alt muligt. Den er altså ekstremt god. Man skal bare være forberedt på, gør du det papir mod papir, så tør det sådan der. Virkelig hurtigt. Så vær lige ops på det. Jeg har så købt den i en stor spand. Med en 1 liter i. Undskyld. Så har jeg taget en engangssprøjte. Taget det op i der. Og sprøjtet ned i den her. Og engangssprøjterne, dem der har jeg købt på AliExpress. Så er der den her. Jeg ved ikke, hvor gammel den er. Men jeg har haft den her i rigtig, rigtig, rigtig mange år. Det er en gammel make-up eller pincet, jeg har brugt. Jeg har brugt den også, da det var, jeg lavede negle. Jeg har lavet gelé-negler, jeg har lavet akrylnegle. Det laver jeg ikke mere. Det kan jeg ikke. Så den har fulgt mig igennem mange år, den her. Den har også plukket mange øjenbryn. Og så er det de her fra Peppermania. Der er også flere størrelser. Og dem er jeg super glad for. Og der er nemlig med streger i, så du kan lægge dit stempel lige nok helt lige, hvordan du godt vil have det. Og så angående din HSC-kort og lidt større kort og større kort. Det er rigtig fedt. Der er også flere varianter af den. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde. Jeg har en mere her også. Og der er også en, der er mindre, og der er en, der er lidt større. Så ja. Og så er der selvfølgelig min Distress Oxide Vintage Photo. Jeg er ret vild med vintage farver. Eller bare vintage i det hele taget. Det er det der gamle look der. Det er lidt rustikt og noget. Det kan jeg rigtig godt lide. Og den her, den er rigtig min yndlings. Også hvis det er i den almindelige ink. Den her, det er Oxide, og det her, det er den almindelige ink. Og så selvfølgelig min halløj her. Som noget nyt, som der så også kom senere på året. Det var så dem her. Den her, det er min gamle make-up børste, som jeg har brugt igennem mange år.
Og lige pludselig så jeg så, at folk begynder at bruge dem til deres ting og sager. Så jeg, okay, fair nok. Det vil jeg da også gøre så. Fordi jeg havde nogle stykker liggende. Så den er også rigtig god. Og så er der selvfølgelig min skæremaskine, fordi der både er en false og en skærer. Og der er, hvad hedder det, lineal her og måleværktøj og ink, eller hvad hedder det, inch og centimeter, og der er det hele, og man kan slå den ud til at være rigtig, rigtig lang. 43,5 cm. Den store udgave, den er jeg rigtig glad for. Og den kan man så også få i flere variationer. Jeg skal lige se, om jeg kan få den her ud her. Øjeblik. Der er også en helt lille en, men der er ikke den der falske ting på. Men det kan man jo selv proppe på, hvis man gerne vil det. Og så er der en, der er større endnu. Sådan her. Dem har jeg med. Den har jeg med, når det er, jeg er ude nogle steder. Fordi den er dejlig hang der, så tager jeg også den her med. Men den her bruger jeg altid i mit hjem. Der er også alle de der stempelværktøjer der. For Tim Holtz for eksempel. Den er jeg ikke stor fan af. Overhovedet ikke. Jeg synes, man skal bruge utrolig mange kræfter for at få den til at trykke ovnen ned. Så jeg tror, jeg skal ud og have fat på en stamping body og se, om det er bedre for mig. Men det var i hvert fald mine 10 yndlings ting fra 2019. Og så må vi jo se, om det er dem her, der også er, når året er omme og det hele. Så ja, rigtig god fornøjelse med det hele. Og pas på jer selv. Der er nemlig ikke andre, der gør det. Vi ses derude. Hej hej.